Hvorfor troede man, at jorden var flad i gamle dage? Skat, det er altså over din sengetid. Men nu skal jeg fortælle dig, hvordan det stod til med, hvad man troede om jorden i gamle dage. Se skat, nu er vi kommet tilbage til det gamle Egypten, som var lang tid før Jesus han blev født. Dengang, der vidste man allerede, at jorden den var rund. Det havde de gamle egyptere fundet ud af ved at sejle på Nilen og se solen falde hen. Ja, det er rigtigt nok. Det kunne man se ud fra vores fine astronomiske betragtninger. Det kunne vi for eksempel se under måneformørkelser, fordi vi kunne se jordens runde skygge på månen. Og derfor har vi ret, og vi vidste det før alle de andre. Hey, vi vidste altså også godt her i Grækenland, Babylon, at jorden den var rund. Så vi var helt med. Jamen, jeg forstår det bare ikke. Hvis de troede, at jorden den var rund, hvorfor siger de så, at den var flad? Rolig nu, lille skat. Det kommer vi til. Så skal vi frem til middelalderen. Så, nu er vi rejst frem til middelalderen omkring 1600-tallet. Her i middelalderen, der mente de almindelige mennesker, at jorden den var flad. Det mente de, fordi kirken havde fortalt befolkningen, at jorden den var flad. Ja, det er jo også her i kirken, der bestemmer, hvilke bøger og værker, der bliver udgivet. Så fordi vi mener, at jorden den er flad, så vil vi kun udgive de værker, hvor der står, at jorden er flad, og ikke dem, hvor der står, at den er rund. Og da folk ikke ved bedre, så har vi alt magten. Jamen, hvordan blev folk klar over, at jorden den var rund? Nu skal jeg fortælle dig om den første mand i rummet. Så er vi kommet ud i rummet, og det er sådan, at den russiske astronaut Gagarin var den første mand i rummet. Han fik et øjensynligt bevis på, at jorden den er rund. Andre billeder fra højtgående balloner og raketter kan også bevise, at jorden den var en rund. Ja, den sidste tvivl om jordens form, den blev afmystificeret i den 21. december 1968, hvor jorden som sin helhed blev fotograferet fra Apollo 8. Så nu skal vi til at afslutte vores tidsrejse. Og nu ved du altså alt om, hvordan folk igennem tiden troede, at jorden den enten var flad eller rund. Og det er altså også ved at blive langt over din sengetid. Så kan du sove godt. Godnat.